Ja. Ja, vi skal snart hjem, fordi hunden han skal snart ud og tisse jo. Motorvejstrækning, hvor det er tilladt at køre 110, giver det et klip, når man kører 144 km i timen eller mere. Hvis du nu samler på lidt mere, så skal du op til at køre fra. Ja. Så sæt farten lidt op. Og hvad videre? Ifølge Vejdirektoratet er der større skader i trafikulykker i mørke end i dagslys. Ja. I fjerdedel af dødsulykkerne var vejen.